Vi står så her ved en nøjser, og vi er ved at forhandle om at få en sandwich. Nej. Og et stykke ris. Og Spanner og Preben er helt vilde. Så. Jeg kan lige mærke til den fine forhandlingsstil. Der bliver snakket om halvandet. Hov, det var Spanner. Spanner spiser. Jamen, jeg kan ikke. Nice. Prøv nu at åbne, og lad os se, hvad det der lort er. Altså, hvorfor kan hun ikke åbne den? Hvorfor kan hun ikke åbne den? Det bliver der spurgt om. Jeg kan se en usles sandwich. Jeg har lyst til det. Han har lyst til at se på hendes usles sandwich. Jeg har købt den her. Ja, Svær er det ikke. Svær er det ikke lige at åbne, vel? Det er jo nudler. Se, hvad der er. Eller er det ris? Hvad er det der? Bare roligt. Hvad er det der? Vi kommer til at se, hvad det er. Skal vi se. Er det oksekød? Nå, det er oksekød. Det er bare... Du må filme det der. Det der! Det ser godt ud. Spaghetti bolognese. 10 kroner for det. Du har betalt 10 kroner for det. 10 kroner, hvis vi tager... Nej, jeg tror godt, jeg kan leve med. Det kan han godt leve med. Du må have noget andet. Spørg Preben. Lad os se din sandwich. Chorizo i for meget. Hør. Preben, han snakker jo spand. Det er chorizo. Lad du bare kalde det noget dumt. Hun er jo ikke andet. Hun kan jo godt forstå dansk. Præcis. Præcis. Så para allá. Ja. Hvis du går til højre, starter til... How much? Hvor meget? Yes. Pata på for middag. Så bliver der... Ja. Mm. Hun skrider nu. Det kan du ikke gøre, det her. Vi laver lige en klub, og vi har det net. Jeg læste lige den her folder, ikke? Det er det godt. Du er ikke så god til det, hva'? Du starter den igen. Jeg føler lidt, at formation skal være der. Ja. Og så den her. For en aktie. Det er også en ekspedition. Sort med mennesker. Ui. Tusinde kineser. Okay.